Velkommen til Energibesparelsers hjælpevideo. Jeg vil i denne video vise dig, hvordan du bruger standardværdikataloget for energibesparelser ved isolering af varmerør. Ved isolering af varmerør skal du først vælge, hvilken slags varmekilde du har. I det her tilfælde der vælger vi et fjernvarmeanlæg. Hernede der kommer en masse valgmuligheder, og herunder der finder vi isolering af rørstrækning, som vi vælger. Definitionerne for hvilken slags isolering der er tale om, kan du se ved at trykke på den blå knap. Herinde kan du se en beskrivelse af de forskellige kategorier af isolering. Der er ingen isolering, der er middelisolering og der er god isolering. Kort fortalt så er ingen isolering det er mellem 0 og 10 mm, middelisolering det er mellem 10 og 15 mm og god det er over 15 mm. Herinde kan du også se forudsætningerne for beregningen for standardværdien, som står herover. Tilbage i standardværdikataloget vælger jeg den isolering, som er på min nuværende rør. Og rørene jeg vil isolere har ingen isolering på nu, så derfor vælger jeg ingen. Jeg har valgt, at jeg vil isolere mine rør med 25 mm isolering, så derfor vælger jeg god. Derfor trykker jeg herude på lommeregneren. Her vælger man længden af rørene, som man vil isolere. Vi skriver, det drejer sig om 5 meter og trykker beregn. Her har vi nu alle tallene, som vi skal bruge inde på energibesparelsers dokumentation. Vi har referencenummeret, prioriteringsfaktoren, besparelsen per år per meter, vi har længden, og vi har en samlet besparelse. Husk, at du kan se flere hjælpevideoer på energibesparelser.dk.